skavl. Det er snes, når den er kold. Jeg er ikke kender eller sådan. Ja, det skal være ud af vinteren, så bliver det iskold. Snefreddy, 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 Snefreddy. Det skal være iskold, den er god. Der skal være du god, kan jeg tro. Det skal bare tages ind, den er varm. Den må ikke stå i dit vindueskarm under radiatoren. For så bliver den for varm, så smager den lort, bræk og tarm. Ja, vi skal have sådan en bajer. Rigtig stor 20 genstand lige. Den er bare god, kan du tro på den, og den kommer fra Islands Brygge. Det er ikke noget med at trykke. Det er godt.